virkelig god stemning, et virkelig godt undervisningsteam. De var sådan meget friske, og de havde enormt stor viden inden for området, kunne man godt sådan mærke på dem. Der har været en virkelig god tråd mellem teorien og det praktiske, hvilket skiller sig ud fra mange andre kurser, jeg har været på med projektledelse. Jeg synes, det har været nogle fantastisk gode undervisere. De har været super inspirerende undervisere og super spændende at høre, hvordan andre firmaer arbejder med medical affairs, fordi det giver nogle rigtig gode idéer til, hvad man kan tage med hjem til sig selv og hvordan man kan arbejde med det i sit eget firma.